God morgen derude, og velkommen til webinar hos Novicel. Klokken er lige 1 minuts penge i 9, hvor vi starter. Så jeg venter også lige på de sidste, og at alle mand lige får mulighed for at lukke sig ind her. I dag der har jeg ved min side Sara Götze, som er vores tracking og analytics specialist i Novicel. Og det er jo fordi, at vi i dag skal høre om de ændringer, som Google har annonceret på henholdsvis consent mode opsætning og på deres tredjeparts cookies. Og lige inden jeg giver ord til Sara, så vil jeg lige sige lidt om sådan den praktiske afvikling af webinaret her i dag. Mit navn er Mette Poulsen. Jeg har ansvaret for marketingfunktionen i Novicel. Jeg er egentlig kun med for lige at være vært, inden jeg giver ord til vores specialist. Webinaret det bliver optaget, og det får I tilsendt i morgen sammen med Saras materiale, altså hendes PowerPoint, hvor I så selvfølgelig har mulighed for at se eller gense noget af det, og også gå dybere ind i Saras præsentation. Så skal jeg sige noget om de her funktioner, der er over i jeres højre side af skærmen. Der er en chat-funktion, hvor jeg lige skriver nu. Godmorgen. Hvis man skriver dernede, så kan alle deltagere selvfølgelig se det. Her er man meget velkommen til at skrive kommentarer eller skrive spørgsmål, og så skal jeg nok lige prøve at samle op og få dem serveret videre til Sara. Enten undervejs, hvis der er noget, der lige umiddelbart fortjener en afklaring, og hvis det er sådan nogle lidt bredere generelle spørgsmål, så kan det godt være, at jeg lige gemmer dem til sidst. Der er også en spørgsmålsfunktion oppe i højre side, hvor man har mulighed for at stille spørgsmål anonymt. Og her, dem tager jeg selvfølgelig også lige og kigger på og får serveret videre til Sara undervejs eller efterfølgende. Så der er de to muligheder for at spørge og kommentere, og det vil vi selvfølgelig meget gerne have. Så hvis der er nogen, der sidder derude og brænder med et eller andet, som vi ikke har fået afdækket, så er der i hvert fald gode muligheder for at lige at få involveret dem her. Jamen, det tror jeg sådan set var det. Sara, hun snakker her fra klokken 9 til cirka lidt over 9:30, og så er der mulighed for lige at få afdækket nogle spørgsmål efterfølgende, og så lukker vi webinaret af her 9:45. Så Sara, velkommen til, og værsgo til dig. Tak, Mette. Mette introducerede mig kort. Mit navn er Sara. Jeg sidder på vores kontor i København, hvor jeg primært sætter tracking op og beskæftiger mig med analytics og dataindsamling. Heriblandt så sidder jeg jo blandt andet også med opsætning af consent mode version 2, som vi skal snakke lidt om i dag. Jeg har agendaen med her. Vi kommer til indledningsvis at kigge på, hvad det betyder, det her med, at Chrome er gået i gang med at udfase tredjeparts cookies. Så skal vi kigge på consent mode, som er Googles løsning på den her udfasning. Og så til allersidst har jeg noget med omkring, hvad vi anbefaler, at I gør herfra, sådan så at I kan få den mest optimale tracking, på trods af de tiltag, som Google laver her i 2024. Så alt det her, det drejer sig egentlig om, at Chrome har meldt ud, at de går i gang med, eller Google har meldt ud, at Google Chrome udfaser tredjeparts cookies, og det er de allerede gået i gang med her fra januar af. Det betyder, at nogle brugere allerede har fået sådan en infobox, når de åbner deres Google Chrome browser, hvor de bliver bedt om at tage stilling til, om de vil acceptere cookies, tredjeparts cookies, eller om de vil afvise dem. Og den her implementering er noget, som Chrome forventer at have færdigt, sådan så alle Chrome-brugere har fået den her infobox i midt 2024. Så her det næste halve år er Google i gang med at rulle det her ud. Og indledningsvis så skal vi lige kigge lidt på, hvad er en førsteparts cookie og hvad er en tredjeparts cookies, fordi det er altså kun de her tredjeparts cookies, der bliver udfaset.
førsteparts cookies bliver ved med at være til stede og eksistere i Chrome. Førsteparts cookies er de cookies, som I har ejerskab over, de cookies, som I kan kontrollere og administrere, og det er cookies, som typisk gør brugeroplevelsen optimal eller god på jeres website. Det kan være sådan noget som, at jeg går ind på en webshop og lægger nogle varer i en kurv, men af en eller anden grund, så gennemfører jeg ikke købet og logger af sitet. Så går der måske et par dage, og jeg har tænkt over, om jeg gerne vil købe de her varer, eller om jeg ikke skal købe dem, og har besluttet mig for at købe dem, så jeg går ind på sitet igen. Og det er førsteparts cookien, der gør, at sitet kan huske, at de varer, jeg har lagt i kurven, de stadig er der. Og det gør, at jeg føler, at det er en god brugeroplevelse, at jeg ikke skal sidde og finde de samme varer en gang til. Et andet eksempel kunne være, hvis jeres site har en login-funktion, at mine login-oplysninger bliver husket, og jeg ikke skal logge ind hver gang i hvert fald. Tredjeparts cookies er så de cookies, der bliver udstedt af tredjeparter. Det betyder, at I som sådan ikke har kontrol over dem, og I kan ikke administrere dem. Men ved eksempelvis at lægge et script ind på jeres site, så giver I de her tredjeparter adgang til at hente noget data fra jeres brugere. Og de her tredjeparter, det er typisk sådan noget som reklame-cookies, det vil være cross-site tracking, altså tracking på tværs af forskellige websites. Og så er det i høj grad også affiliate marketing cookies, der fungerer som tredjeparter. Så nu har jeg taget et screenshot med, det her fra et nyhedssite, som er deres cookie-banner. Og jeg synes egentlig, det beskriver meget fint, hvad de her tredjepartspartnere egentlig er. De har skrevet i deres cookie-banner øverst, at vi bekymrer os om dine privatlivsindstillinger. Og så lige på linjen nedenunder, der står, via vores 381 partnere gemmer og eller får adgang til oplysninger på en enhed. Det betyder, at hvis jeg accepterer cookies på det her site, så bliver en del af mine oplysninger delt med 381 partnere. Nu ligger der her i det her banner også en liste over, hvem de her partnere er. Men medmindre man går ind og læser, hvilke partnere der er en del af det her netværk, så har man ikke rigtig nogen idé om, hvem ens oplysninger bliver delt med. Og når vi snakker oplysninger i den her forstand, så er det ikke mit køn eller min religion, men oplysninger som, hvor er jeg placeret henne, det kan de se ud fra den første del af min IP-adresse, og så noget som, hvordan min adfærd er på sitet. Og lige præcis sådan noget med adfærd, er der jo rigtig mange virksomheder, der er interesseret i, fordi de bedre kan målrette ud fra den adfærd, jeg har. Så når en virksomhed kan sige noget bredt om, hvordan er danskernes adfærd på forskellige sites, så kan de også bruge den viden til at målrette deres produkter eller services, og se om jeg er i målgruppen, for det er meget nemmere at sælge til mig, hvis jeg har den rigtige adfærd og er i målgruppen, end hvis jeg ikke har den adfærd, som de søger. Så derfor så er det de her tredjeparts cookies, som Chrome nu tvinger brugerne til at tage stilling til, eller virksomhederne i hvert fald til at gøre opmærksom på, at de anvender. Hvis ikke man har et cookie-banner, så bliver de her tredjeparts cookies, tredjeparts scripts, som udgangspunkt blokeret. Så det betyder, at hvis en bruger ikke har mulighed for at sige ja tak til tredjeparts cookies, så kan man ikke længere tracke med de her scripts, der anvender tredjeparts cookies. Hvis vi så kigger lidt på, hvor stort det her problem egentlig er, så har jeg været inde og trække noget data for danskernes foretrukne browser, og det her er data fra januar 2024. Og der kan vi se, at størstedelen af de danske brugere, de anvender Google Chrome. Der er færre, der anvender sådan noget som Safari og Firefox. Men så det vi er interesseret i, det er egentlig, hvad er det for data, vi går glip af, hvis vores brugere de ikke får lov til at sige ja tak til de her tredjeparts cookies, eller generelt set sige ja tak til cookies. Det ser lidt anderledes ud, hvis vi så sammenligner med, hvad adfærden er på mobil, og det skyldes i høj grad, at langt størstedelen af danskerne har en iPhone, og som standard er Safari standardbrowser i iPhones system. Så derfor så er der langt flere på mobil, der bruger Safari, men vi ser altså også, at Chrome er den næst mest anvendte browser. Så hvis vi kigger på det her databillede fra januar 24,
så får vi en idé om, hvor stor en datamængde det egentlig er, at vi potentielt kan gå glip af, hvis ikke vi sørger for, at vi har vores consent i orden, og vi har mulighed for at tracke på nogle af de her tredjeparts cookies. Det her er ikke noget, som bare er startet fra den ene dag til den anden. Det er noget, Google har meldt ud allerede i januar 2020. Dengang der annoncerede de en plan for, hvordan at de vil udfase tredjeparts cookies inden for en periode på 2 år. Det skete ikke, og det er der flere grunde til, men mest af alt fordi, at Google gerne vil sørge for, at der var en anden løsning, fordi at de jo også er interesseret i at have så meget data om brugerne som muligt, fordi de blandt andet tjener penge på sådan noget som Google Ads, hvor det er vigtigt, at der er noget data for brugernes adfærd registreret. Så hvis de bare udfaser tredjeparts cookies, så går Google også glip af en del af den her data, som de i dag tjener penge på. Det så lidt anderledes ud, da Safari gjorde det. Det gjorde de tilbage i september 18, der nærmest fra den ene dag til den anden, der udfasede de tredjeparts cookies i Safari og i Firefox. Og dengang var der en del script, som indsamlede data ved hjælp af de her tredjeparts cookies, som var nødt til at lave nogle ændringer. Og det betyder, at scripts i dag i langt større grad anvender førsteparts cookies end tredjeparts cookies. Men det her det er med for at give et indblik i, at det har været noget, der har været undervejs i rigtig lang tid. Og det højst sandsynligt også er en tendens, som vi er nødt til at acceptere, at vi i langt højere grad skal blive bedre til at passe på vores brugers data, hvilket jo er en udfordring, når vi gerne vil have så meget data som overhovedet muligt ud af de brugere, vi har på vores website, så vi kan blive bedre til at annoncere. Så er helt ud til højre her skrevet, at Facebook har lanceret det, der hedder CAPI, eller Conversion API, som er drevet ved hjælp af server-side tracking. Og lige præcis server-side tracking kommer vi tilbage til, fordi det kan være en løsning for rigtig mange af de her ting. Men de her annonceplatforme har været tvunget til over en længere periode at tilpasse sig de her ændringer, sådan så vi kan få den data, vi har brug for, og så vi kan performance optimere ud for det data, vi får ind. Så nu er vi faktisk nået til, at I skal være lidt aktive. Jeg har sagt en lille smule. Vi har implementeret 2 af sådan nogle polls, hvor at I kan få lov til at bidrage med jeres viden. Mest af alt, sådan så jeg kan gøre webinaret så tilpasset jeres behov som overhovedet muligt. Ja, det er godt, Sara. Den kører jeg lige her fra min del af skærmen her. Så nu skulle man gerne kunne se en poll her, der hedder, hvilken af nedenstående annonceplatforme allokerer du det højeste annoncebudget til? Om det er Meta, Google Ads, LinkedIn, Programmatic, Affiliate eller jeg annoncerer ikke. Og så skulle man gerne kunne begynde at stemme nu. Der er jo stort set alle, der siger, nu kommer der lidt flere til her, der lige ændrer lidt på resultaterne. Det er halvdelen cirka, Sara, der siger, at det er Google Ads, de allokerer det højeste annoncebudget til. Fuldt af Meta med 18% og LinkedIn med 14%. Så klart Google Ads som førende. Super fint. Og det gør det jo bare endnu mere relevant, at vi i dag skal snakke om, hvordan Google forholder sig til de her tredjeparts cookies, og også hvordan at I så kan få mest muligt data ind i jeres Google Ads konto, og på den måde optimere jeres performance. Og tak fordi I vil være med til det. Og det passer også rigtig fint med det her næste slide, hvor jeg har prøvet sådan at skitsere alt efter hvilke netværk man bruger, hvilke annonceplatforme man bruger mest. Er der forskel på, hvordan at man skal gå til det her problem med, at Google udfaser tredjeparts cookies. Så nogle platforme som Google Ads, Meta Ads og også Google Analytics bruger i dag førsteparts cookies, og derfor så er det mindre relevant at kigge på og gøre noget
ved den her del. Det man skal være opmærksom på med Google Ads, det er for eksempel deres remarketing tag, som kører ved hjælp af tredjeparts cookies. Så hvis man kører remarketing, så skal man stadig have opsat nogle af de løsninger, jeg kommer ind på lige om lidt. Men som udgangspunkt, hvis man har en helt almindelig Google Ads konto uden remarketing, så skal man i første omgang ikke gøre noget yderligere, udover at man selvfølgelig skal have styr på, at man kun tracker, hvis man har de rigtige consents. Hvis man bruger affiliate-netværk, eller hvis man kører det, der hedder programmatic, som er automatisk indkøb af banner på internettet, så skal man tage stilling til at få sat noget ekstra tracking op, for eksempel server-side tracking. Det har vi ret gode erfaringer med at få sat op og få indhentet noget mere data, så de her systemer de stadig kan fungere. Affiliate og programmatic, de er afhængige af tredjeparts cookies, som det er lige nu. Så derfor, hvis man fortsætter med at lave sådan en form for annoncering, så skal man så er det vigtigt, at I får sat noget udvidet tracking op. Der er også det, der hedder DV360, som er Googles programmatic. Den er lidt i en kategori for sig, fordi Google har implementeret noget, der hedder Privacy Sandbox, og den løser størstedelen af de problemer, som er med det her programmatic. Så hvis man bruger Googles programmatic, så behøver man som udgangspunkt, i hvert fald i første omgang, ikke at tage stilling. Så for lige at opsummere det her med tredjeparts cookies, så udfaser Google dem, de er i gang. De regner med at have det helt udfaset i midten af 2024. Og alt efter hvilke former for netværk I bruger, annonceplatform I bruger, så er der forskel på, hvor vigtigt det er, at I gør noget lige nu, i forhold til at få så meget data ind som muligt. Og netop Google Ads, som I lige har været så søde at svare på, at de fleste af jer bruger, der er det som udgangspunkt ikke noget, I skal gøre lige nu. Der er systemet sat op til, at det tracker ved hjælp af førsteparts cookies. Så det næste, vi skal snakke lidt om, det er den her Consent Mode version 2, som er en af Googles løsninger til, hvordan vi alligevel kan indsamle noget tredjeparts data, på trods af, at de her cookies altså bliver udfaset. Så det er en løsning på, at de brugere, vi har på vores website, der egentlig siger nej tak til cookies, at vi stadig kan få noget viden omkring, hvorvidt de konverterer, og hvad deres adfærd er på jeres site. Men vi starter lige lidt et andet sted, fordi at den her artikel kommer ud i slutningen af november, og beskriver, hvordan at Datatilsynet har været ude og indstille en dansk virksomhed til en bød, fordi at de ikke har haft styr på deres samtykker. Og det betyder, at vi nu for første gang siden, at lovgivningen kom ud, at den også bliver håndhævet. Det har indtil nu været sådan, at lovgivningen siger, at vi skal have et cookie-banner, at vi skal have samtykker, og det er der heldigvis rigtig mange danske virksomheder, der har. Men der har ikke været nogen konsekvens af ikke at have det. Så det betyder, at hvis man skal se sådan helt objektivt på det, så hvis man satte et cookie-banner op, så blev ens data også forringet, fordi at de brugere, du fik ind, havde også mulighed for at sige nej til at blive tracket på. Så nu tvinger Datatilsynet danske virksomheder til at få sat et cookie-banner op. Og det er der rigtig mange gode grunde til. Først og fremmest så vil I undgå bøden, hvis I får styr på jeres cookie-banner, og få styr på, at I tracker, når I har de rigtige consents. Og det er blandt andet sådan noget, som jeg også sidder og kigger ind i, at få lavet en oversigt over, hvad er det for cookies, I har på jeres website, og bliver de sat på det rigtige tidspunkt. Og sådan noget er vigtigt nu, især nu, hvis I vil undgå en bøde i hvert fald, at I får lavet en gennemgang af. Derudover, så kan man sige, at hvis man skal se på det sådan helt konkurrencemæssigt, så betyder det også nu, at de konkurrenter, I har, de skal også have et cookie-banner, og de skal også indsamle samtykker. Så derfor så burde jeres datagrundlag, nu kan I konkurrere på, hvem af jer, der er bedst til at samle data ind, og ikke på, hvem der overholder lovgivningen, og hvem der ikke gør. Så det vil jeg lige gøre jer opmærksom på, at det nu er rigtig vigtigt, især nu er rigtig vigtigt, at I har et cookie-banner, der virker. Men det der sker, når cookie-banneret er sat op, er, at brugeren kommer ind på jeres website, så har de mulighed for enten at sige ja eller nej til cookies.
de, der siger ja, der fungerer det egentlig som det plejer, hvis man leger, at vi ikke havde et cookie banner. Så alle bliver tracket. Conversion link, typisk når vi snakker Google Ads, så har man sat en conversion linker op, som kan danne de her strenge fra, om brugeren har klikket på en Google Ads annonce, og rent faktisk også konverterer, altså for eksempel foretager et køb. Og det sker ved hjælp af førsteparts tracking. Det vi kan nu, er også at få noget viden om de brugere, der siger nej til cookies. Og som det ser ud lige nu, har Google de her 2 løsninger. Det, der hedder Enhanced Conversion, og så har de også implementeret det, der hedder Consent Mode version 2. Og det er den her Consent Mode version 2, vi skal tale videre om nu. Men begge løsninger fungerer egentlig sådan, at Google kan trække noget data ud på de her, der siger nej, og så enten matche det med nogle klikidéer, eller med account-idéer. Det kan fx være ens e-mail, som godt nok er krypteret, men Google kan alligevel danne streng mellem brugeren og handlingen, der sker på sitet. Og det her er også et resultat af, at Googles AI-løsning er bedre nu, end den for eksempel var i 2020, hvor de meldte ud, at de vil udfase de her tredjeparts cookies inden for de kommende 2 år. Det, der sker sådan helt basalt med conversion mode, det er, at en bruger går ind på jeres website, så siger de henholdsvis ja eller nej til cookies. Den her viden bliver sendt til for eksempel jeres tag manager, hvor at jeg i hvert fald har indtryk af, at vores kunder har størstedelen af deres tracking sat op. Så de her tags er sat til, at de kun må loade, alt efter om accept er givet eller ej. Det betyder også, at hvis der bliver sagt ja, så loader tagsene. Hvis der bliver sagt nej, så loader de ikke. Men nu kan vi alligevel, så den viden bliver sendt fra jeres cookie banner til jeres tracking setup, og alt efter hvad den enkelte bruger har givet af accept, så bliver data indsamlet og delt i henhold til de valg, som brugeren nu har taget. Det betyder også, at de brugere, der så har sagt nej, der kan man bruge AI, eller ikke men, det er noget Google gør helt automatisk, bruger AI til at modellere, altså at kunne forudsige, hvilken adfærd brugeren har haft, og hvad chancen så er for, at den her bruger også gennemfører et køb, altså gennemfører en konvertering. Så det her danner et billede af, at nogle af de konverteringer, som vi ellers ville have tabt, fordi vi jo ikke har den her viden om, hvad brugerne gør på jeres site, hvilken adfærd de har, den kan vi nu forudsige, og så få noget af den her viden, som vi ellers ikke ville have fået. Jeg har prøvet at sætte sådan et eksempel op på, hvordan at det kunne se ud. Og her har vi et eksempel på 2 kampagner, og på begge kampagner, der har vi 100 kliks. Vi kender ikke noget til, om de har accepteret eller ej, fordi her er der ikke sat et cookie banner op, der er ikke sat consent mode op. Så det vi kan se, det er, at der har været 100 klik på begge kampagner. På begge kampagner har der været 10 konverteringer, og det giver os en konverteringsrate på 10%. Altså 10 konverteringer ud af de 100 kliks, vi har haft. Hvis vi så kigger på et eksempel, hvor vi har sat consent mode op, så kan vi nu se i kampagne 1, at der har været 100 klik. Der er 70, der har accepteret, og 30, der har afvist. Af de 70, der accepterer, der er der 10, der har konverteret. Det giver os en konverteringsrate på 14%, altså 10 konverteringer ud af de 70, der accepterer. Men vi kan nu også se, at ud af de 30, der egentlig har afvist cookies, de 30 brugere, som vi i princippet ikke burde vide noget om, der har Google med deres AI-løsning fundet ud af, at der er 2, der har konverteret. Så det giver os nu et indblik i, at vores konverteringsrate er egentlig højere, end hvad vi som udgangspunkt troede den var, hvis ikke vi havde haft consent mode sat op. Hvis vi kigger på kampagne 2, så er der kun 60, der har accepteret. Af de 60 er der stadig 10, der har kommenteret. Men så er der jo til gengæld 40, der har afvist, og der kan vi se, at der er 6, der har konverteret. Så igen, den her viden om de her 40 brugere, havde vi ikke vidst noget om, hvis ikke vi havde haft consent mode, men det kan vi sige noget om nu. Og det betyder, at når vi skal tegne det samlede overblik over de her 2 kampagner, så er det kampagne 2, der performer bedst. Så vi går altså fra, at vi havde 2 kampagner, som umiddelbart så nogenlunde ens ud. De genererede i hvert fald den samme konverteringsrate. Så når vi skulle allokere vores budget, så vil vi fordele det halv-halv, fordi vi ikke havde et bedre udgangspunkt. Når vi kigger på kampagnen nu, så vil man typisk tildele kampagne 2 det største budget, fordi vi kan se, at det er her, vi får mest for vores penge, det er her, vi får flest konverteringer.
Og på den måde kan vi altså træffe nogle bedre datadrevede beslutninger, når vi har den mest optimale data, så meget data som overhovedet muligt. Så hvis vi sådan lige skal opsummere, hvad de helt store fordele er ved at opsætte consent mode, så er det først og fremmest, at vi overholder lovgivningen. Vi slipper for at få en bøde. Derudover så kan vi nu også måle på de brugere, som ikke har accepteret cookies. Og på den måde kan vi bedre styre vores annoncebudget, som betyder, at vi potentielt set kan opnå en højere omsætning, i hvert fald hvis vi sælger produkter. Det kan også være, at vi kan få flere til at konvertere i form af at sign up til en eller anden formular, vi har, som vi får, får nye kunder af. Den her proces kan vi optimere, fordi vores datagrundlag er blevet større, og vi kan bedre allokere, hvordan at vi skal bruge vores annoncekroner. Så vil det næste spørgsmål være, hvordan vi egentlig sætter det her op. Og det er der stor forskel på, fordi det afhænger af, hvilken cookie-banner udbyder I bruger. Nu sagde Mette lige indledningsvis, at I får det her materiale efterfølgende, og det gør I. Så derfor har jeg sat et link ind, hvor I kan se listen over Google samarbejdspartnere, fordi at de cookie-banner udbydere, der samarbejder med Google, der er oftest en god løsning til sådan forholdsvis nemt at få opgraderet ens consent-form, sådan så at man får den her nye consent mode version 2 ind på sit site også. De kunder vi har, de bruger typisk cookiebot og cookie-information, så derfor har jeg bare lige taget et screenshot af de samarbejdspartnere, hvor de to indgår. Det er en rigtig lang liste, så jeg synes, I skal gå ind og undersøge, om jeres cookie-bannerudbyder også er med på listen. Hvis de ikke er det, så kan det give god mening enten at begynde at overveje, om I skal finde en ny udbyder, eller om I skal fortsætte med den udbyder her i dag, men så skal I være opmærksom på, at man typisk skal bruge udvikling til at få opgraderet til Consent Mode version 2. Så sagde jeg tidligere, at der var 2 forskellige løsninger fra Googles side af. Det her Enhanced Conversion og også Consent Mode. Og Enhanced Conversion er en måde, hvorpå at vi kan indsamle endnu mere viden om dem, der siger nej. Google siger selv, i hvert fald det sidste jeg læste, at med Consent Mode kan vi indsamle data for ca. 65% af de brugere, der siger nej til cookies. Så det betyder, at 65% af dem, der siger nej, som vi ikke vil vide noget om før, altså overhovedet, der kan vi nu sige noget om ca. 65% af dem. Med Enhanced Conversion kan vi sige noget yderligere om de resterende, altså dem fra de 65%, som vi ikke ved noget om med Consent Mode. Så derfor en klar anbefaling at sætte både Consent Mode og Enhanced Conversion op, fordi det er her, vi får det bedste billede af de brugere, der siger nej tak til cookies. Det som Enhanced Conversion gør, sådan forholdsvis basalt i hvert fald, det er, at hvis en bruger er logget ind på sin Google-konto, så har Google adgang til den e-mail. E-mailen vil være krypteret, men de har adgang til den. Det betyder så, at hvis den her bruger går ind på for eksempel YouTube og ser en video, så kan Google spore, at den her bruger også er inde på jeres website og foretager en eller anden form for konvertering. Og det betyder, at når konverteringstagget så bliver assignet til konverteringen, så kan Google sammenligne e-mailen med, altså den e-mail man køber med for eksempel, med brugerens konto-e-mail. Og igen, selvom det her er krypteret, så kan Google nu sammensætte de her krypterede data og matche dem, og på den måde altså assigne konverteringen til jeres annonce. Så i stedet for, at det før bare var blevet registreret som en konvertering, for eksempel i jeres analytics-system, så kan Google altså nu koble den op på, at det er annoncen, som er grobund for, at den her konvertering den er skabt, på trods af, at der er blevet sagt nej tak til cookies. Så derfor så giver det altså rigtig god mening at begynde at kigge på nogle af de her tiltag, som vi kan lave for at få så meget muligt ud af den brugerdata, som vi har, eller i hvert fald som vi kan få, fordi at der ligger, jeg tror det var sidste år, jeg lavede analysen, men der var det cirka 20-30% på tværs af vores kunder, der sagde nej tak til cookies. Og der kan altså godt ligge en stor viden
i de 20-30%, der siger nej tak til cookies, som vi jo gerne vil blive klogere på. Og udover at opsætte de her enhanced conversion og consent mode, så er den helt store måde at løse det her på, det er med det, der hedder server-side tracking. Sara, inden du lige går videre til det, så er der lige kommet et par spørgsmål til netop det her med tredjeparts cookies, og som jeg tænker, vi lige skal tage, inden du hopper videre til server-side-delen. Ja, lad os gøre det. En, der spørger, er der nogle tal på mange, som accepterer cookies? Og nu siger du så 20-30% af vores kunder. Men er det også sådan generelt i markedet, og er der forskel på, hvad det er for en branche for eksempel, eller om du er BTC eller BTB og alt sådan noget? Vil du prøve at sætte et par ord mere på det? Ja, altså på tværs af vores kunder, så som jeg sagde før, så er det de her 20-30%. Jeg har ikke lavet det branchespecifikt hos os, men jeg ved, at de i nogle brancher ligger helt op til 40%. Og når vi når helt derop, så er det jo ikke, man kan ikke runde helt derop, men det er alligevel næsten halvdelen af ens brugere, vi ikke ved noget om, eller i hvert fald, så ved vi kun noget om 60% af vores brugere. Så der, igen, det er vigtigt, at vi finder ud af de her 40% eller op til 40%, hvad foretager de sig på vores site. Det man typisk kan, det er at logge ind i sit cookie-banner. De forskellige cookie-banner udbydere, de har en graf, hvor man kan se, hvor mange der accepterer cookies og siger nej til cookies, og også hvilke cookie-typer, som de typisk siger nej til. Altså de her funktionelle og statistiske marketing cookies. Ja. Så det er en måde, man selv kan finde ud af det på. Ja, med helt specifikt sit eget tal, kan man sige. Ja, lige præcis. Ja. Og så er der en, der spørger, hvor sikker er Google AI på at predicte, eller de her forudse de her konverteringer her, som du var inde på. Altså, hvor sikker kan man være på, at man så allokerer sit budget rigtigt, hvis man bruger de her AI-tal her? Det er et godt spørgsmål. Ja. Det man kan sige, det er, at jeg kan ikke stå og sige det 100% sikkert, fordi det vil det aldrig være. Vi kommer ikke til over en situation, hvor vi kan sige noget om altså helt faktuelt om vores brugere alle 100%. Men det er det bedste værktøj, vi har lige nu til at kunne sige noget om de, der siger nej til cookies. Jeg har lidt svært ved at sætte en procentsats på, men det er jo noget, som Google arbejder og udvikler med hele tiden. Så i takt med, at de udvikler, jo bedre. Men det, man kan godt stole på de konverteringer, der kommer ind, at de er kommet. Det vil I også kunne dobbelttjekke, hvis det er køb for eksempel, vil I kunne dobbelttjekke det. Det skal jo gerne stemme overens med de data, I har i jeres backend. Og det vil de gøre. Men det vil helt sikkert ligge for lavt i forhold til det faktuelle. Men i forhold til at allokere annoncekroner, så vil jeg stole på, at det er rigtigt, de data, I får ved AI. Det er godt. Tak. Så tænker jeg, at vi hopper videre til server-side. Yes. Ja. Og nu har jeg her med server-side kun taget et meget forenklet billede med, fordi det er i princippet noget, som vi kunne holde et helt webinar om også. Men det er for lige at fortælle jer, hvad det egentlig er, der sker, og hvorfor at server-side kan være løsningen på, eller er løsningen på at få nogle af de her tredjepartsdata vendt til førstepartsdata, så vi kan blive klogere på alle vores brugere. Før i tiden, hvis jeg for eksempel gik ind på et website, så vil tredjeparts cookies loade, og førsteparts cookies vil loade, og den data, som jeg genererede i mit besøg, det vil blive sendt til de forskellige annonceplatformer, de forskellige analytics-systemer. Ved at opsætte server-side tracking, så når jeg går ind på et site i dag, foretager de konverteringer eller de handlinger, som jeg også gjorde tidligere, så bliver den data nu sendt til en server, som jeg ejer, eller som ligger på domænet. Og det betyder, at vi herinde på den server kan vende vores cookies fra tredje part til første part, og sende dem til de forskellige systemer, som vi anvender. Udover det, så synes jeg sådan ret personligt, at det er også en rigtig fin måde at passe lidt på vores brugere på, fordi det nu er os, der bestemmer, hvilke data der kommer videre, så at alt ikke bare bliver sendt til tredjepartssystemerne, men at vi egentlig er herre over, hvilke data vi gerne vil sende videre, og også kan bruge den data til at sige noget fornuftigt, få noget mere data ind, fordi at vi på samme måde ikke vil være afhængige af, om det er tredjeparts cookies, vi bruger, eller om det er første part. Så hvis man nu, som jeg indledningsvis sagde, at man bruger Google Ads Remarketing, så kan man med server-side sende sin Google Ads data, remarketing data, fra sit website til serveren,
få dem vendt om til førsteparts cookies, og sende dem til Google Ads, og så bruge det her remarketing tag, som det oprindeligt er tænkt, og som det har virket indtil nu. Men hvis ikke man får sat det her consent mode op, og også gør sig nogle overvejelser over at få sat server-side op, så fra den 6. marts af, deadline for conversion mode version 2 hedder den 6. marts. Så hvis ikke man har sat det op inden der, så vil man altså risikere, at en del af ens datagrundlag forsvinder. Altså at dem, der siger nej til cookies, at de forsvinder. Og så får man forringet data i sit Google Ads værktøj. Og så vil algoritmen helt automatisk fungere dårligere, end den gør normalt. Så nu nåede vi til den anden afstemning for i dag, for lige at få et overblik over, om det er noget, I allerede arbejder med. Ja, og den tager jeg også lige herfra, så skal jeg lige have den startet her, og have den ind på skærmen. Og så burde det være sådan, at lige om lidt, så kan I se, at det kommer et spørgsmål, der hedder, har I allerede opsat server-side tracking? Og det er jo en helt simpel valgmulighed, ja eller nej. Og så begynder der også lige at tikke nogle svar ind her, som umiddelbart ser ud som om det er sådan lidt 50-50. Så det ved jeg ikke om, nu har du jo rigtig meget dialog med mange virksomheder, som arbejder med det her, om det svarer nogenlunde til det billede, du også har. 60% ser det ud til at sige nej, og 40% siger ja af dem, der lige har svaret her. Det passer faktisk rigtig fint. Jeg har lidt indtryk af, at de fleste virksomheder gerne vil i den retning, men man måske ikke helt har taget beslutningen endnu om det er det rigtige at gøre. Men jeg synes og anbefaler, at nu er det tid til, at hvis man gerne vil fortsætte med at drive online marketing, i hvert fald datadrevet, og det er den retning, alle systemer går. Det bliver mere og mere automatisk. Det betyder også, at systemerne har brug for data. Så er det rigtig vigtigt at få sat server-side tracking op. Jeg har en case med her på den næste slide, som er fra en af vores gode kunder, der hedder eCarpets. Der har vi sat, de sælger tæpper. Der har vi sat server-side tracking op her i december måned. Og dataperioden her, den hedder fra den 18. december til den 7. januar. Så det betyder, at nogle af de Chrome-brugere, hvor tredjeparts cookies allerede er blevet udfaset, der har vi altså kun 7 dage af januar med. Og det vi kan se, det er, at deres samlede KPI'er, altså deres konverteringsdata, er blevet 20% bedre, end det vi så før vi opsatte server-side tracking. Og det samme billede tegner sig egentlig for ProShop, er også en af vores kunder. De har fået en øget konverteringsgrad, eller deres konverteringer er øget med 26%, og det samme ser vi for dem, der hedder Erling Christensen. Der har vi også opsat server-side tracking. De har fået 41% mere konverteringsdata ind. Så ved at lave det her trick med at sætte server-side op, sådan så vi kan få noget data ind på en egen server, forvent vores tredjepart til førstepart, så gør vi altså bare vores datagrundlag endnu bedre. Vi har et bedre datagrundlag at træffe beslutninger ud fra, og det betyder også, at vi på baggrund af det datagrundlag kan maksimere vores performance, og i sidste ende skulle det jo gerne gøre, at vi kan drive en endnu bedre forretning og få en endnu større omsætning, end hvis ikke vi laver de her tiltag. Så anbefalinger herfra, opsæt server-side tracking, og som minimum få sat conversion, eller consent mode version 2 op, og også de her enhanced conversion. Så kan vi i hvert fald ikke gøre mere lige nu. Så har I det bedste datagrundlag, som I kan have med de ændringer, der sker i Google her i 2024. Så det var det for mig lige nu, så er der tid til spørgsmål. Så skulle jeg lige have mikrofon for os. Tak for det, Sara. Spændende. Det er jo også noget, som vi i vores egen marketingfunktion har været nødt til at forholde os til. Så jeg tænker, at det er noget, faktisk alle marketingafdelinger bliver nødt til at være på toppen af det her. Og så er det rigtigt, at nu har Sara ligesom prøvet at give et bud på, hvad der er vigtigt at vide. Og så må man jo meget gerne stille spørgsmål, som kan være afklarende eller noget, vi ikke har været omkring. Og jeg kan se, at der er lige kommet et ind her, som vi kan starte med. Så vi har haft problemer med, at Analytics har svært ved at genkende kilder, altså source, medium, efter opsætning af server-side tracking. Har I oplevet samme udfordringer?
Det er ikke noget, jeg har set på nogle af mine kunder. Umiddelbart så kunne det også godt være, at hvis ikke man bruger UTM-tagging allerede, altså det her med, at man kan tilføje nogle flere informationer til URL'en, at man skulle begynde at arbejde med sådan noget, fordi at det, når de her tredjeparts cookies bliver udfaset, så har Analytics brug for så meget information som overhovedet muligt for at kunne allokere trafikken til de rigtige kanaler. Så jo mere information vi kan bidrage med, jo bedre. Så mit umiddelbart svar vil være at begynde at kigge ind i det her UTM-tagging, sådan så at man får nogle kilder og nogle mediums med i ens URL. Og hvis det ikke var, man kan sige, udfordring eller svar nok, så er vedkommende jo selvfølgelig meget velkommen lige til at række ud til dig og prøve at dykke ind i, hvad svaret så kan være på det efterfølgende. Ikke? Ja. Så er der stadig lige et par minutter til det sidste, eller de 2 sidste gode spørgsmål, hvis der er nogen, der brænder inde med noget. Ellers så er det selvfølgelig sådan, at man får tilsendt dels kontaktdata til nogen her, der ved en masse om det her, og selvfølgelig også din præsentation, så man kan forberede sig godt. Det er jo lige om lidt, 6. marts. Ja, det bliver det hurtigt. Ja, så og ellers så tænker jeg, at vi egentlig bare skal begynde at lukke stille og roligt ned. Og så er man selvfølgelig velkommen til at række ud til Sara efterfølgende, hvis man ikke lige fik brændt sit spørgsmål af, eller hvis man kommer tilbage og finder ud af, at der var noget i opsætningen, som man stadigvæk er uafklaret omkring. Meget gerne. Ja, så skal vi ikke bare sige, at det var det, Sara, og tusind tak for din præsentation, og tusind tak for jer, til jer, der så kommer der lige et her på falderæbet. Er du klar? Lad os tage det. Kan du give et estimat på, hvad en gennemgang vil koste? Jeg tænker, at det er ens tracking setup og cookie setup, der bliver ment her. Ja, et cookie setup bruger vi typisk et sted mellem 2 og 4 timer på, alt efter hvor komplekst det er, og det samme gælder egentlig for tracking setup'et. Der bruger vi nogle flere timer, et sted mellem en halv og en hel dags arbejde, sådan så at vi får lavet en fyldestgørende rapport over det setup, vi har, og afholder et møde med jer, hvor vi sammen går systemet igennem, resultaterne igennem, og vi kigger på på de anbefalinger, vi har til setup'et, sådan så det bliver compliant, og sådan så I får det bedste tracking ind som overhovedet muligt. Og her går vi selvfølgelig også igennem, at de tags, I har sat op, at de loader som forventet. Så en halv til en hel dag for selve tracking gennemgangen, og så 2 til 4 timer for en gennemgang af jeres cookie setup. Men også et godt spørgsmål, fordi at det virker jo nogle gange meget teknisk og meget detaljeret, men det kan så gøres relativt effektivt. Ja, det kan det. Ja. Det behøver ikke at tage så lang tid at kigge det igennem og for os at komme med vores anbefalinger til, hvordan at I får det bedst mulige setup, hvis ikke I har det allerede. Det er super, så. Tak for det, og tak til alle deltagerne derude. Tak for gode spørgsmål. Så følger der lidt materiale på mail i morgen. Tak for i dag. Tak for nu.